midten. Ja. Så en af os skal... Midtband, hvis forsvaret trækker mere op, så kan vi også trække op meget mere. Så er der ingenting at trække op, og så bliver det alt for stort. Og de spiller alligevel bare uden os, fordi vores kanter, ikke kommer mere op og presser i presspillet. Ja. Så de spiller bare uden om os hver gang. Men vi kan ikke... Vi bliver nødt til at blive enige om, at vi skubber op, eller vi går tilbage, fordi... Hvis nogen skubber op, andre bliver tilbage, så kommer der ikke... Vi skal ikke stå så langt nede. Ej, det er klart. Det er sagt noget utroligt. Når de spiller målmænd, så er det jo, vi skal trække op. Jamen, det kan ikke blive rundt og presse over.